Dag. Jeg hedder Jørgen Bartenfeldt, og jeg er administrerende direktør i Microsoft i Danmark. Hos Microsoft er vi en bred skare af danske og udenlandske kolleger, og jeg befinder mig dagligt i et ret internationalt miljø. Vi stræber efter at være en mangfoldig arbejdsplads, hvor der skal være plads til alle kulturer og nationaliteter. Vi går nemlig efter at have de dygtigste medarbejdere, uanset hvor de er født. Og det bør egentlig også gælde for det danske samfund med de udfordringer, vi står overfor. Vi har brug for dygtige mennesker, også nogle, der kommer udefra, for at hjælpe os til at udvikle idéer, til at lave produkter og services, som vi kan afsætte på den globale arbejdsplads. Og derved hjælpe med nogle af de udfordringer, vi står overfor i det danske samfund, inklusiv en aldrende arbejdsstyrke. Går nogle generationer tilbage, så har jeg faktisk også selv rødder uden for Danmark. Min fars familie flyttede herop fra Bremen i slutningen af 1600-tallet, og min mors familie kom herop for cirka 100 år siden, ligeledes fra Tyskland. Men som også min familie sikkert oplevede det, så er en ting det faglige, der trak dem herop til København, et andet og lidt overset aspekt af det sociale liv uden for de arbejdsmæssige rammer. Så det er altså ikke nok til at bare få udlændinge at flytte hertil og skabe ny værdi i det danske samfund. De skal også være glade for at være her, og det gælder selvfølgelig både i arbejdet og i fritiden. Det kender vi også fra os selv. Så trivsel på privatfronten giver også trivsel på arbejdspladsen, og det gælder begge veje. Expaten Danmark hører fra sine medlemmer, der stadigvæk faktisk er et stykke vej at gå med hensyn til at også høre til uden for arbejdslivet. Det kan være svært at bryde isen hos danskerne, men når den først er brudt, så føler man som fremmed til gengæld velkommen her. Men kun ved at være åbne, kan vi skabe et stærkere samfund og løse nogle af de udfordringer, vi står overfor. Så med det skal der lyde en opfordring til os alle om at åbne hoveddøren for de udenlandske kolleger. Gå ud og drikke en kop kaffe, eller invitere dine kolleger med hjem næste gang, eller ud, når du skal til et sportsarrangement. Du er selvfølgelig også velkommen til at deltage i et Expat Danmark Dinner Arrangement. De finder sted den 5. juni. Du kan også selv arrangere et, hvor du får mulighed for at knytte nogle bånd med danske